Goddags og velkommen indenfor på vloggen i dag, som jeg har valgt at kalde Schultz og Nielsen på tur, fordi at min kammerat Mark, som er her, og jeg, vi har valgt at tage en dag ud af kalenderen, og så tage rundt og kigge lidt på det ganske danske land. Og i dag, der har vi så ramt Valdemar Slot. Dag, Valdemar. Og det var faktisk en fed oplevelse, og det var også forholdsvis billigt. En lille 100-mand kostede det i entré, og så kunne man komme ind og se slottet og parken og hele området herude ved Tåsinge Svendborg, som jo egentlig er fuldstændig fantastisk. Mark, hvis vi skulle give et x antal stjerner for oplevelsen, hvad vil du så give for vores lille trip her til Valdemar Slot? Ja, så vil jeg sgu nok sige omkring 7. En 7'er? Ja. Jeg tror sgu også, jeg vil hoppe med på en 7'er der. Det er forholdsvis okay. Det er sgu fint. Nej, med lortet. Grunden til, at vi ender på 20-tal for oplevelsen herude på Valdemar Slot, det er, at vi manglede lige det der sidste ekstraordinære, der slog benene væk under os. Måske et spøgelse, eller at vi så Caroline Fleming. Det synes jeg godt, vi kunne forvente på sådan en oplevelse. Men ellers, alt i alt en god oplevelse. Nu vil vi drage videre. Lige nu der sidder vi ude foran Rema 1000 i Tåsinge og har været inde og købe lidt sund og nærende frokost. Sådan en salat to go, pastasalat to go med kylling og bacon til en 25-mand. Så det vil vi skulle smage på. Visk mig i øret og kald mig Grete. Det var sgu en dejlig frokost. Det var fornuftigt taget i betragtning af, at det ikke var sådan en friskladet salat, der lige er blevet skåret op i det moment, vi købte den. Vi er blevet enige om en samlet karakter, og det er... Vil du sige den, Mark? 8. Så den kan godt anbefales. Cheers. Så har vi sgu ramt Svendborg. Og vi sidder lige under broen over til Tåsinge. Tænker jeg skulle se der. Og what a great view out here. Faktisk er det så skide varmt i dag, at man egentlig burde bare smide alt tøjet og så gå ned og dyppe sin svedige krop i de blå bølger. Men det har vi sgu ikke tid til. Vi vil lette røven og køre hernede fra, og så vil vi køre mod Odense og tage en tur i den fønske landsby. Så vi skal nok spare jer forsynet. Vi glemte sgu lige at fyre en lille karakter afsted. Og vi er blevet enige om samlet karakter, der også lige ligger der og svinger lidt mellem 6 og 7, men vi ender af på en 7'er. Det er sgu et flot sted. Det der lige mangler, før vi kommer op og ringe på en 10'er, det er, at de der par alarmer, der er ved at vedligeholde broen, de ikke var der. Men selvfølgelig, den skal jo vedligeholde, sådan så de små personbiler og store lastbiler og hvad der ellers kører over sådan en bro der, de ikke babber ned i vandet. Det må man jo leve med. Vi ses i en fynske landsby. Hvad 10G hvad her? Så er vi sgu ramt den fynske landsby, eller vi er på vej ind i den fynske landsby. Vi er klar til at dykke ned og kigge lidt i fortidens æver, som man siger. Så vender vi jo stærkt tilbage med en lille vurdering og en lille scene direkte derindefra. Der er en stor forskel. Husk det. Lige nu der befinder vi os i hjertet af den fynske landsby, og vi sidder lige foran noget, der har en stor værdi for mig, nemlig Tommerup Præstegård. Og grunden til, at det har en stor værdi for mig, det er, at min gamle farfar, Salig Geo, har arbejdet herinde som karl på gården en gang i 40'erne. Så det er jo meget sjovt at rende rundt og kigge på. Ja, det er så typisk det danske sommervejr. Bare spolere vores tur. Pisvær. Schultz! Har du ikke lavet din lektier? Hvad med nænderne, hvad satan? Au! Møghund! Din far vil ikke blive stolt. Nej, det vil han bestemt ikke. Her der står vi så foran et såkaldt sprøjtehus. Sprøjtehus for Torup. Det her, det er simpelthen lyden af min barndom. Nej,
Ude i Veflinge, der boede jeg ved siden af en gård, hvor man havde en lille besætning gæs. Så det var den lyd, jeg vågnede op til hver eneste morgen. En anmeldelse herfra på den fynske landsby. Vi snakkede om det inden. Et eller andet sted, så var den faktisk helt oppe at ringe på en 10'er på et tidspunkt. Men så kom regnen, og så skyllede den lige vores gode humør lidt af. Selvfølgelig er det ikke den fynske landsbys skyld, at det regner. Det er nok de højere kræfter, der har slået lidt på den. Men et eller andet sted, så ville vi sgu godt have bygget sådan en kæmpe kuppel hen over hele byen, så vi ikke var blevet pissevåde af det. Det trak ned, så vi lander sgu på noter. Også fordi, at de jo simpelthen har Tommerup Præstegård, som jo virkelig er et besøg værd. You know why. Vi ses. Nej, pludselig. Tak for denne gang. Tak fordi I kiggede med. Det var Schultz og Nielsen på tur. Bare rolig. Vi ses igen en anden god gang. Ja. Bye bye. God sommer. Det er ude. Hej hej.